Så den store aktion over prins Henriks kunstsamling gået i gang hos Brun Rasmussen Kunstaktioner i København, og interessen er enorm. Ja, god eftermiddag, og velkommen til Brun Rasmussen til prins Henriks auktion. Jesper Brun Rasmussen spøgte med, at han havde sørget for ægte afrikansk tropevarme i det stopfyldte auktionslokale, så temperaturen matchede de afrikanske figurer. Også torsdag og fredag eftermiddag og aften fortsætter auktionen, og alle kan gå ind på auktionsfirmaets hjemmeside og følge live bidding, og måske også selv give et bud. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.